Mellem dig og mig, så magter jeg det godt. Morten. Hej, vi kender alle det der med, at ens venner tager ens kamera. Jeg ved, at der er så mange YouTubere, der sidder derude og tænker, jeg har prøvet det der med, at mine venner tager med kamera og filmer uden vaner mit lort. Og ved du hvad? Det er også sket for mig et par gange. Flashback! Det er Mortens. Filmer den? Ja, jeg keder mig lige meget, så tog det bare til. Hej Morten, du skal jo ikke filme den der. Hej Morten. Hej. Du er sej. Og jeg er Ladies and Gentlemen, det er fandme sket igen. Jeg lidt mærke til, at jeg sagde Ladies and Gentlemen, det er fandme lang tid siden, jeg har sagt det. Skal vi tage flashback? Ja, vi tager flashback. Hej, ladies and gentlemen, og velkommen til min lille video her til MPF 16. Så, for der er født og du. Her kommer min redigering af mine to kammerater, eller måske noget flere i videoen, men hovedsageligt mine to kammerater, som tog mit kamera og filmede alt muligt random lort. Værsgo. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg optager. Luk døren, Emma! Der! Okay. Jeg har fundet. Har jeg lige optaget vildt mange videoer, eller hvad? Velkommen til en rundvisning af... jeg havde lige et eller andet der. Vi skal lave en rundvisning af Mofos hjem. Okay? Så her, der er en skærm. Så er vi godt i gang. Et lys. Ja. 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 Så er vi på vej ovenpå. Okay, så det der skal ske nu, det er at vi er i gang med rundvisning her. Og det var det. Videre. Næste sted. Okay, nu ved jeg godt, hvad vi skal. Vent om. Vent om, bøg. Voldtægt. Det bliver mærkeligt, det her. Jeg kan slet ikke lide det mere. Eskes korn om i den. Hvad? Eskes korn. Ja, Eskes kommer. Kommer, sagde jeg. Jeg vil interviewe dig. Ej. Det var ikke meningen. Hvorfor lader det gurk? Der røg ud. Hvorfor lader det gurk fra? Hvorfor strivelse på det? Hva? Den optager. Du kan se, hvis den der ting er på tomme rød, så optager den. Sådan en grøn, så gør den ikke. Jamen det vidste jeg nemlig ikke, så jeg har recordet og startet en forfra et par gange. Velkommen, Jakob Bø. Du skal sige hej. Hej. Okay, så jeg har hørt, du er en meget stor Logic-fan. Er det rigtigt? Ja. Ja! Som... Nu holder du den der væk fra min ansigt. Hvad skal jeg sige? Arh, jeg ramte! Hvad gjorde du? Arh, jeg ramte den her! Du kan fucking dræbe med den her! Det er så random, det der. Gurk! Jo! Clickbait and shit! Okay, velkommen tilbage til bloggen. Vi er nu smuttet ned på Mofos værelse, uden han ved det. Så vi sidder bare under et bord. Det er det, man kalder ægte crime writers. Ja. Jeg har faktisk ikke nogen idéer til, hvad vi skal lave. Fuck, jeg poster. Jeg brækker dem, mens de glimmer. Velkommen til... Du ligner så gammel mand. Så sætter jeg i hans stol, og så sluk lyset derovre. Nu bliver det ordentligt interview. Det skal være bagfra, så det er sådan... Nå, ligesom det er anonym. Ja. Yeah. Det, der sker, det er, at du har begået et mord. Hvorfor har du gjort det? Jeg havde lyst. Så havde han været træls i en længere periode. Jeg havde været træls i en meget kort periode. Jeg kom sgu til at bolle en 5-årig. Altså, lige nu der er... Vi loller rundt! Jeg tror, det er en gyserfilm. Du går i forvejen. Hej! Vi er altså lige i gang med et anonymt interview herinde. Helt vildt. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Hvem er det derinde? Okay. Så vi fortsætter interviewet. Nej! Bare sig, hvis det er akavet, jeg står så tæt på dig. Jeg ramte så hårdt depressionen af, at jeg nyser
til min cheese dippers. Hvad sagde du? Cheese dippers? Ja. Hvor finder man sådan nogle hen? Jeg vil ikke sige til nogen. Nej. Skal vi lige lade noget? Ej, hvor er du ødelagt? Du var bare en skid midt i det. Skal vi ikke stille kameraet og lade som ingenting, og så pakke for? Husk at like, kommentere og abonnere. Ellers står den her baby.